Man kan også rolle på. Altså, jeg kan ikke gå, når vi er færdige med at spise selv. Er det rigtigt? Nej. Ah, hvor dejligt. Men jeg tænker alligevel på, at de skal lave mad til mange, jo mange børn. Mm-hmm. Er det ni, I er samlet eller sådan? Ja, så har vi alle sammen. Vi alle sammen er der, ikke? Hvorfor? Okay. Vi alle sammen er der, så er det 23. Det er også mange. Så 23. Okay. Ja. Større selskab. Ja, vi er en stor familie. Ja, vi er en stor familie, ikke, Amalie? Vi er en stor familie, ja. Og Sofia ja. Sover. Ja. Og Stine er altså været så sød og købte et blad. Hvad er det nu for et blad, Stine, du købte til? Jeg købte til Sofia. Amalie har fået prinsesse, og Sofia har fået rart. Ej, hvad? Har du husket at sige tak? Ja. Nogen den. De er altså nogle forkælede prinsesser. Var Nadia? Er det ikke bare nogle forkælede prinsesser? Ja, det var jo til højre.